Det er jo et mærkeligt sted at holde release party for en bog, men vi står i bygden i Græsak, 40 km inde i bunden af Uummannaq Isfjeld. Og i det hus der bagved det grønne, der har jeg boet i et par år. Og den roman, der kommer nu, Jakob, det er en roman, det er fiktion, så der er ikke nogen personer, der hører til her, men hele inspirationen, humøret, venligheden, kærligheden, alt muligt, er udsprunget af lige nøjagtigt det her sted på en lille bygd, neden for Uummannaq-fjeldet. Der bor 250 mennesker i den lille bygd. Dengang boede der 180. Og det her, det er starten af det hele foregår. Så nu er jeg tilbage, og det er et mærkeligt sted at holde release party, når man går her, hvor man har haft sin dagliggang. Derinde der er kirken, hvor vi har siddet og sunget nogle meget, meget langsomme salmer, gang på gang. Og så ligger hele fjorden ude bagved med et lille isfjeld, og så dengang er vi kommet i et stort skib. Det er mange år siden, de har haft sådan noget lignende. Og det er jo det smukkeste sted i verden, og det er ikke engang noget, jeg gider diskutere.